kan mere end 9.500 mennesker tage fejl? Altså næsten 10.000 kunder. Kan de tage fejl? Ja, det kan de jo selvfølgelig godt. Men det vælger jeg at tro på, at det har de ikke gjort. De her små 10.000 mennesker, som der har tilmeldt sig vores online hundetræning, hvad har de fået? Jamen, de er jo gået ind og kan starte forfra som en valp. Altså, hej skat. Hende her, hun er 1,5 år. Ham deroppe, der står deroppe, han er 3,5 år. Og de begge to også selvfølgelig træner ud for det her system. Så hvis man gør det fra 8 uger gammel og egentlig kører på, det er det, man kan få ud af det. Hvis man også kan have lavet, okay, jeg har lavet nogle problemer eller nogle udfordringer, så det ikke lykkes for mig, så viser jeg mig og guider dig, hvordan du egentlig kan rette op på det. Og det er jo egentlig det, som de her små 10.000 mennesker, de også synes har været meget fedt. Ikke? Så vil du være en del af det, så kom ind i vores online academy, ind i vores online hundetræning, og se, hvordan at det er, at vi også kan hjælpe dig.